Hej og velkommen til. Her er det Noel Christensen fra eReviews.dk. Og i dag skal vi unboxe og kigge lidt nærmere på et tastatur fra Rapoo. Et firma, som måske ikke er super kendt i Danmark, men som er godt på vej frem. Produkterne skulle efter sigende være i en kvalitet, der minder om Logitech, men til en lavere pris, eller minimum med samme specs. Så det bliver spændende at prøve at teste her, når vi kommer lidt længere hen i forløbet. Første omgang så skal vi have pakket den ud. Emballagen er jo ganske nydelig, som man kan se. Så det er også et produkt, som sagtens kan stå i butikkerne og tiltrække noget opmærksomhed. Her bagpå, der kan man se lidt omkring de funktioner, tastaturet har. Blandt andet, at der er et indbygget touchpad, der er en mini eller nano modtager. Det er 5 GHz, det vil sige, at inferens fra mikroovne og mobiltelefoner osv. ikke går i signal på den her, da de normalt kan 2,4 GHz. Og så at det er lavet i rustfrit stål. Men lad os prøve at få hul på kassen og se, hvad der gemmer sig i den. Modellen hedder i øvrigt E9180P. Meget sigende navn. Selve tastaturet, og hvad har vi her? Nanomodtageren. Og må det ikke også? Det var ikke helt nemt. Der gemmer så også en lille manual, som jeg fik revet i stykker her. Nå, den fik jeg spoleret fuldstændig. Men der er en lille manual her, der forklarer ganske kort omkring de gestures, du kan lave med touchpadden. Den ryger lige til side for en stund, og den er lige så. Selve tastaturet. Egentlig flade taster. Ikke fordi det støjer færdig meget. Et forholdsvis stort touchpad her. Og utrolig slank profil. Rustfrit stål. Som er batteri her om bagpå. Som jeg nok allerede kan se nu, så er overfladen, eller undersiden her, en der er ret nem for aftryk efter fedtfinger, men heldigvis så er det sådan, at man ser tastatur, så det er ikke noget, man vil lægge mærke til. Her oppe øverst, der er selvfølgelig en række medietaster, som det nu hører til på tastatur. Og ellers så er det egentlig rimelig standard layout i forhold til sammenlignet med en notebook. Ideen med det her tastatur, det er jo selvfølgelig, at du har det her liggende inde i din stue, eller et andet sted, hvor du gerne vil betjene en PC, som er på afstand. For eksempel hvis du har en bærbar eller stationær PC sat til fjernsynet for at køre Netflix eller lignende, så er det her et bud i hvert fald. Om det er det rigtige bud, det finder vi ud af i vores endelige anmeldelse, som publiceres på eReviews.dk indlæg. Tak fordi du så med.